皆さんこんにちは、私のチャンネルにようこそ。Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. Inden vi går i gang, skal jeg lige huske at sige, at den her video den er betalt og sponsoreret af EF Sprogrejser. Fordi i dag der skal jeg fortælle jer noget mega vildt, som jeg glæder mig ekstremt meget til. Og det er nemlig fordi, at i sommerferien der skal jeg til Tokyo. What? Hvem har set den komme? Det havde jeg i hvert fald ikke. Jeg skal på sprogrejse til Tokyo, og det bliver det sygeste. Og så skal jeg lære japansk, og jeg skal spise sushi, og jeg skal spise alt sådan noget kinesisk mad. Jeg skal shoppe, jeg skal lære en masse andre at kende. Jeg skal lære engelsk noget bedre, fordi det kunne man vist godt bruge lidt, ja. Jeg skal i hvert fald på sprogrejse til Tokyo i sommerferien fra den 7. juli til den 28. juli. Og det rejsebureau, jeg rejser med på den her sprogrejse, det er jo selvfølgelig EF. Hvilket også bare gør sådan, at der er lidt mere styr på det, og jeg skal ikke tænke så meget, jeg skal bare dukke op, og så er det hele planlagt, at de har styr på det hele. Jeg glæder mig til at opleve kulturen og maden, især maden. Tokyo er mest kendt for deres mode og deres teknologi, så det er helt perfekt. Når jeg skal til Tokyo, så skal jeg bo ved en værtsfamilie, men man kan også godt risikere at bo på et residence, hvor det er, man bor med en masse andre. Men jeg synes faktisk, det er vildt fedt det her med, at jeg skal bo ved en værtsfamilie, fordi så kan jeg også lige forbedre mit engelsk. Og i Japan, der er det jo heller ikke lige frem, fordi de er sådan mega skarpe på det der engelsk der. Jeg tror, vi kommer til at matche rigtig godt på det punkt i hvert fald. Når jeg skal på sprogrejse, så skal jeg så også gå i skole i de her 3 uger på en skole, der ligger i den trendy bydel, som hedder Shibuya. Som især er kendt for deres lyskryds. De har det sygeste lyskryds, hvor der bare stormer mennesker over, når der bliver grønt. Jeg ved ikke, om I har set det i sådan tv og sådan noget, men det er helt sindssygt. Derudover så skal jeg også lære japansk, imens jeg går i skole, og det bliver vildt fedt. Det eneste, jeg sådan kan sige, det er sådan konnichiwa, og det skulle vist betyde hej eller sådan noget, hvis jeg ikke er helt galt på den. Men det er også det eneste, jeg kan, så det skal nok blive sygt fedt at lære. Men imens jeg er på sprogrejse, vil der selvfølgelig også komme vlogs, hvor I kan se, hvordan det er at være på sprogrejse. Jeg har aldrig selv været på en sprogrejse før, men jeg har overvejet det rigtig tit. Fordi på en måde, så synes jeg egentlig, det er sådan lidt grænseoverskridende på en eller anden måde, men jeg tror også bare, man lærer sygt meget af at tage på en sprogrejse. I og med, at jeg skal på den her sprogrejse, så har jeg også modtaget den her taske, som er en taske, man får, hvis det er, man skal på sprogrejse, og det er faktisk en fjeldrev. Og jeg elsker fjeldrevtaske, jeg synes, de er så fede. Og så er der en hel masse ting i, som man kan have med, når man skal ud at rejse. Der er nogle natbriller. What is this? Nej, mener de det? Det er sådan en, når man skal ud at flyve. Og jeg har altid gerne vil have sådan en her. Ej, hvor grineren. Jeg har altid gerne vil have sådan her, når man skal ud at rejse. Fuck, hvor grineren. Så bare lige sådan en her, og dem her, og så er man good to go. Er det sådan en adapter eller sådan noget? Det er sådan, hvis der er sådan en stik til 3, og så kan man få det over til sådan 2 stik. Ej, det er jo så omvendt. Ej, det er faktisk smart. Det kommer jeg nok til at skulle bruge. Så har vi sådan en nøgleting, hvor der står ef.com. Så har vi en masse bolcher. Ej, hvor lækkert. Hvad er det her? Så er der en powerbank, hvilket er sygt praktisk, fordi det tror jeg helt ærligt, man kommer til at få mega meget brug for. Så er der nogle solbriller. Ha, så kommer vi rigtig sommerstemning her. Så er der sådan her hæfte, hvor der står lidt praktisk information af. Og så er der også en brochure i, hvor det er, man kan læse om de forskellige sprogrejser, der er. Der står her udenpå, at man kan komme til England, Malta, USA, Canada, Australien, Tyskland, Spanien, Frankrig og Japan. Og så kan man simpelthen læse om de forskellige destinationer. Så kan vi lige finde den med Tokyo. Her kan I så se siden med Tokyo. Så står der også noget om aktiviteter som velkomstfest og karaoke-aftener. Så skal folk høre min perfekte sangstemme. Og så kan man simpelthen bare læse om det hele her på den her side. Nede i beskrivelsesboksen, der er der også et link, hvor I kan bestille sådan her rejsebrochure, og så kan I læse om de forskellige sprogrejser. Så det synes jeg helt klart, at I skulle gøre. Der er så mange fede steder, man kan komme til. Så det var simpelthen alt, der var i den her taske, som jeg helt klart også skal have med til Tokyo, fordi den er sygt praktisk, og der kan være sygt meget i den. Så det er mega lækkert. Så det var sådan set bare alt for den her nyhed om, at jeg skal på sprogrejse i sommerferien. Nede ved beskrivelsesboksen, så er der et link, hvor I kan læse mere omkring min sprogrejse. Og så er der altså også et link, hvor det er, at I kan få bestilt den her rejsebrochure, hvor I kan læse om de forskellige sprogrejser. Og ellers er der egentlig ikke så meget andet at sige. 私の次のビデオであなたを見てとても嬉しいです。はいはい。